Så er det mig igen. Klokken 9:15. Min morgenmadsvideo er klar. Lad os lige putte den op nu. Så jeg har ikke tænkt mig at lægge og se Netflix hele dagen. Nej, det var så ikke behandlet færdigt. Men lad os nu bare putte den offentligt. Der er ikke noget thumbnail på. Der er bare sådan et hvidt billede. Det må det så lige være for nu, fordi jeg gerne videre med at læse den der Tarzan her. Men jeg har også ondt i ryggen. Min ryg er øm, fordi jeg har siddet alt for mange timer. Jeg har siddet flere hundrede timer der og uploadet. Og så har jeg siddet og krummet min ryg. Så min... Jeg skal jo sidde med sådan en rak. Jeg skal jo ikke sidde med sådan en krum ryg og synke sådan hele sammen. Og det gør jeg, fordi jeg er jo overvægtig og sådan noget. Jeg har siddet der mange tusind timer på den her dårlige stol og uploadet. Det er også den, jeg skal sidde om lidt og læse en time med. Men så gør, tror jeg, gør på den måde, at mit kamera og video der splitter på 20 minutter. Jeg kunne lige læse sådan 17-18 minutter. Og så lige tage en pause 10 minutter på tæer eller sådan noget. Og se videre på det Netflix her. Men jeg er så nået til episode 13 nu. Men der er altså 20 tilbage nu. Er mere end 20, der er så op til 24, så det er sådan en serie, man er så svær at blive færdig med, fordi der er blevet ved med at hele tiden noget, der mangler, så mangler jo nærmest 10 timer endnu. Så selvom jeg så på den her resten af dagen, så tror jeg ikke, jeg vil kunne nå. Jo, så er jeg glad egnet fra nu af indtil klokken 1 i nat, med lidt drikpause, så kunne jeg nok lige sætte den færdig, men jeg har så ikke tænkt mig at gøre i dag. Jeg vil gerne lave andet, end at ligge og kigge på det her. Jeg har alle mulige andre små projekter, der jeg går og hygger mig med. Med at spille computer, Lego og tegneserier. Jeg skal også ud og gå tur og handle og alt muligt andet. Noget at drikke. Jeg skal også have noget at drikke nu. Så, men jeg vil uploade det hele nu klokken, så 10:10. Jeg vil uploade det hele. Om et par timer der. Så jeg vil lige tage noget at drikke nu, så jeg ikke skal bruge tid på det på min Tarzan-video. Så jeg kan godt lide den der Star Trek. Jeg vil gerne se alle de andre også på Netflix, men jeg vil lige sige, at det er færdigt, så jeg har brugt over 5 måneder på det, så vil jeg så gerne lige resten af måneden her lige se noget andet. Det var i hvert fald min plan lige at bruge, lige se noget andet, inden jeg går i gang med den anden. Der skal heller ikke gå for lang tid. Det er ikke sådan, at jeg skal se noget andet over 3 måneder. Så skal jeg lige 14 dage eller sådan noget. Ej, jeg skal lige se en anden serie. Eller to, inden jeg går i gang med 175 episoder mere. Så det finder jeg ud af her. Yes. Og så vil jeg forsøge at bygge den her færdig, den der Lego husbåd her. Det gør jeg så på engelsk.